Den skal i hvert fald tilegnes min søsters børn. Den gælder vi også til at se. Men hvis du mangler en idé til noget skæv æssel, så kan du regne med din søsters børn. Det bliver vel nok en mænd i bog. Men lille åbøl, vær nu klog. Og husk hvad Lisbeth sagde, og hvad du lærte af din søsters børn. Skal vi falde også af lige på, at den tid er stedet.